Det kommer ind på, om jeg skal prøve at gå ned og tage den tak 50. Okay. Marshall, er du... Okay, hvad er din status? Den er... halvandet minut i hjælp. Okay. MP siger halvandet minut. MP siger halvandet minut. Så vil vi gerne have en bombe på den byggeplads, der er helt over til højre. På den bygning, der er ved at bygge, lige til højre på kraven. Jeg er modtaget. Sig til dig, han er klar, så han er klar til at smide den. MP, du ser til, når du er klar, så har vi en bygning til øst for den første tank, der skal ødelægges. Jeg letter nu. Jeg gentager MP. Jeg letter nu her. Okay. Mosplads her nede til tre magasiner. Så må du slæbe på vej? Ja, han er på vej. Jeg er i luften og klar. Jeg har en rød prik på skildet dårs. Jeg har lige smidt... Jeg begynder at læse målet nu. Bygden er den med spørgsmålstegn på. Ja. Du kan alternativt have skudt til nogen. Kan jeg stadigvæk ikke kunne låse på den, eller hvad?
jeg har en bil, hvor jeg også blev tør for batterier. De kunne faktisk fandt faktisk for lang tid siden, eller en årsag. Jeg har en forslag. Men alle mine batterier, de forsvandt lige pludselig. Jeg genbruger det bare, det jeg har. Ja, jamen, de forsvandt lige pludselig. Nu vil vi rykke over på den anden side af vejen, og på de andre høje, der også kommer til at få det der højhus. Ja, men lad os lige prøve, så vi kan komme på den. Du fik i hvert fald fart. Ja, vi vil gerne have bygningen ned. Vi vil også gerne lige have bygningen bestået. Der er blevet med Max til. Spørger lige, om man kan se den, eller hvad kunne. Ja, eller også, jeg ved, at han har det bedre. Kunne du se mit mark, eller hvad kunne du? Sådan. Glas. Sådan. Tak. Nice. Det skal på hjemmesiden, så. Hvad har du optaget lige siden du kom ind? Det er sjovt som ting, de kan svæve i luften. Åh, det ser godt ud, FB. Jeg tror lige en tredjedel af byen, den er helt røg der. Kanon. Nu har jeg altså heller ikke mere tilbage. Hey. MP, vi går gennem vejen midt i midten af byen, så begræns beskyttelse. Er du med? Jeg har det. Jeg har sat nogle waypoints. Jeg flyver lige tilbage og fylde op. Godtaget. Du må ikke køre ind i hjertes gang, din grunder. Det er klar altså. Go, go! Stop for Indien! Bare kør, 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 kør! Du skal passe på vej til det på en gang.